tage vaske hænder først. Og skal jeg læse brødet? Jeg skal læse brødet. Den er forsejlet. Ej, det er meget professionelt, det her. Ja, skal jeg læse højt? Godt. Kære deltager. Du skal nu til at bage. Foran dig ligger en bunke ingredienser, som du kan bruge til at bage cookies. Du bestemmer selv, hvilke ingredienser du vil bruge. Og du vil i øvrigt også under opgaven få bind for øjnene. Bedste cookiebager vinder. Jeg har 15 minutter til at lave dejen. Fra nu af. Klar, parat, bag. Ja, rolig nu. Jeg skal lige se, hvad her. Nej. Vi aner ikke, hvad der er her. Nu gik mit system ret meget ud. Den er spot on, den der er ikke så. Så fik jeg det nok hævet med. Hvor mange skal der være? I hvert fald bare være én. Så er det Christian. Indtil videre en vildt god start her fra de voksne af. Den er ikke valget. Den anden vang går. Ja, den er god. Stangård. Den er høj. Og den er grebet. Alle mand tilbage. Det er tilladt. Den er med jorden først. Det er helt færdigt. Den er løbet. Den er ramt. Og den er løbet. Den er ramt. Læg i på den. Man kan fortsætte. Sejren går til 9. klasse. 9. klasse! Sejren går til 9. 21-22! Har du tid til et lille interview her? Christian, det gik ikke helt som planlagt. Hvad gik galt ude i marken? Men altså, vi havde lige lidt startproblemer, lidt glatte hænder og sådan lidt. Jeg tror godt, det kunne være lidt afgørende. Vi kom godt igen, men altså, vi møder også et stærkt hold, der har trænet sådan de fleste tysk-timer og matematik-timer, så vi kan godt mærke, at de har været i skarp form. Især nogen, vi har, altså, vi skal lige lede efter, men vi har nogle rigtig stærke modstandere over det her. Ja, tak. Ja, det er det. Og den vinder meget på bedste omgangstid. Vi er sikre på det. Og så bliver det sådan den hurtigste omgangstid, der vinder. Og det var...
Jeg siger, alle dem, der står på skærmen,